Var det også noget, stod der med valpefoder og sådan noget? Var det med? Ja, I får lige sådan en god pose med, sådan så hvis nu vil skifte over til noget andet, så kan I bare sådan blende det i. Ja. Og så er der et tæppe, der lugter af ord. Det er jo første gang, vi sådan selv skal så det er lige med at finde ud af, hvordan vi skal have det lige. Og så de bliver tippet der den 24. klokken halv 2 eller sådan noget. Ja. Der skal vi have den dyrlæge. Og så plejer der lige at gå et par dage, før de kommer over i mit register, og så fører jeg dem videre over til jer. Lige så snart de kommer over til mig. Og så skal I bare godkende sådan en mail. Yes. Så kommer de ind under jeres navn, hvis nu din dag bliver væk og skal findes med tippen. Ja. Ej!